Ledeblokke og mineraler. Ledeblokke er forskellige bjergarter, der kommer fra Norden. Mineraler er et kemisk stof, som har sin egen kemiske formel. Kvarts er et mineral, der kan findes i Danmark. Dens kemiske formel er SiO2 siliciumdioxid. Ledeblokke er en bjergart, der er en stenmasse bestående af en blanding af forskellige mineraler. Rumpepapir er en ledeblok, som er fra Norge i Osloområdet. Den består af store plagioklaskorn i en matrix af kalifeldspat. Plagioklaskorn og kalifeldspat er begge mineraler. Ledeblokkene er blevet transporteret og omformet af gletsernes og smeltevandsflodernes bevægelse. Ledeblokkene er blevet lagret op i det danske landskab af smeltevandet fra isen. Der findes 3 slags ledeblokke. Vulkanske ledeblokke er dannet ved temperaturer, der er så høje, at stenen smelter. Sedimentære ledeblokke dannes ved sammenkitning af for eksempel sandkorn. Metamorfe ledeblokke dannes ved højt tryk og temperatur, uden at materialet smelter. Materialet er ledeblokke, der er omdannet af sedimentære eller af vulkanske ledeblokke. Denne film er lavet af Jens Bjørn Rantskov Garbus, også kaldet Jensi Boy.